Sara, prøv lige at fortælle os lidt om historien med den her Amurdu Coqueless, som for alvor tændte til igen. Ja, det er så, at jeg skötte honom i Sverige, når jeg jobbede der i 3 år. Så jeg skötte ham fra han var ung hest. Så jeg har haft mycket kul med honom innan i Sverige. Og sen flyttede jeg hit til Danmark, så sen har väl inte fungerat nu då sista året som han ska. Så har jag kontaktat ägarna mig och frågat om jag ville prova. Och det ville jag såklart, och det har ju bara gått hur bra som helst. Ja, det må man sige. Han har jo også tidligere vist, at han er en fantastisk fin hest, og nu ser det ud til, om I har også fået gang i ham igen. Ja, altså han har jo altid vist, at han er en rigtig fin hest, så ja, vi håber jo og tror, at han kommer fortsætte at klatre opad. Hvad er så en plan med ham efter de her imponerende sejre? Ja, vi har vel en liten plan om, at han skal starte på V75 næste gang. Vi får vel se nu, om det går at træne, som det skal nu i januari, om det ikke fryser og så. Hvordan har det været for dig at følge ham sådan gennem åren, og så lige pludselig have ham som din egen? Nej, altså det var jo, det er som en stor chancehistorie, og jeg er jätteglad, at jeg fik chancen at prøve honom, og sen at det skulle blive så her bra, som det nu hittills har været, det er jo toppen. Hvor meget betyder han for dig? Jamen det er klart mycket, når man har haft med dem at gøre, sen de var små, og man har følt dem hele vejen, så det er klart, de betyder mycket.